Da jeg ikke mødte op, blev min sag genberammet for lukkede døre for at forhindre mig i at gå under jorden. Men lad os se, hvor nemt det egentlig er at luske datoerne ud af byretten alligevel. For det kunne være vældigt rart at undgå at blive anholdt for ytrings- og planteforbrydelser som i en anden bananstat. For når der intet offer er der jo ingen forbrydelse. Ja, goddag. Du taler med advokat Ulrik Rasmussen. Jeg var til en sag i går. Hej, jeg var til en sag i går ind hos jer, men jeg glemte at skrive ordentligt ned, hvornår den blev berammet til. Det er sådan lidt pinligt. Hvor var du inde henne? Det var retssal 29 i Slutteristræde. Okay, vil du være? Jeg sætter lige over til den afdeling, der har den retssal så. Tak skal du have. Goddag, du taler med advokat Ulrik Rasmussen. Jeg var til en sag i går inde i retssal 29. Okay. Jeg glemte sgu at skrive ned, hvornår den blev genberammet til. Nå. Den blev udsat, fordi at tiltalte, okay, han ikke mødte op. Og det skal jeg lige finde her. Det er fordi, jeg har haft lidt IT-vanskeligheder her på det sidste. Altså rettens journalnummer, det er SS 3 49 19 20 13. 49, hvad sagde du? 49 19. Ja, fra 2013. Ja. Vi retter 29, men så står der alternativt den 25. oktober. Okay. Nu ved jeg ikke, hvad I har talt om, men jeg ved ikke, hvorfor man siger det alternativt. Er det fordi, man tror ikke, man finder ham eller hvad? Ja, jeg tror, at det er rationalet, ja. Men i hvert fald den 28. maj kl. 9.30 retter 29, så må man jo tage den derfra. Jamen, jeg takker mange gange. Det er i orden. Det er godt. Hej. Selv tak. Jamen, det var rart at vide. Godt, vi ikke har alt den stat, vi betaler for, fordi så ville det virkelig se sort ud.